Hvis jeg skulle sige rent spillemæssigt, så synes jeg faktisk, det er, at vi vinder 4-0 over Aalborg. Der synes jeg, at alting går op i en højere enhed. Vi spiller rigtig, rigtig, rigtig godt. Men den bedste kamp for mig, den der sådan, jeg først tænker på, hvis jeg tænker tilbage på en hel sæson, så er det, at, så er det kamp nummer 2 mod Atalanta på hjemmebane. Jeg ved godt, den bliver 0-0, og det er noget i straffe, men det er måden, vi spiller på over for et hold, som ligger nummer 3 i den italienske liga på nuværende tidspunkt, og kommer nok højst sandsynligt direkte i Champions League. Det første kamp var det ren overlevelse dernede, og holder nullet. Men på hjemmebane synes jeg, vi var det bedste hold, og også efter den kamp fortjent gik videre, selvom straffespark jo trods alt er et lotteri i sidste ende. Jamen, der er jo et super vigtigt mål, der bliver scoret mod AGF til 3-2. Det er omkring 78. 20. minut. Hvis jeg husker, så er det en venstreback, der trækker sådan en skrot ind i banen. Spiller 1-2 med Pirtus, der sådan halv ligger ned og får den smidt videre. Så tager venstrebacken, hvis det er et touch, lige ind omkring feltet. Snyder, finder målmanden, så han kommer ned på røven. Undskyld mit sprog. Og finder ham, så han går til den forkerte side, så ligger den iskoldt over i det korte hjørne. Det var et meget definerende mål for hvordan sæsonen den udviklede sig. Og i andre er Nicolaj Bøjlesens verden? Det er den, der sådan stikker ud, når jeg lige tænker tilbage på alle de mål, vi har scoret. Altså, den kunne virkelig et eller andet specielt, det mål. Ej, må ikke, der har været et enkelt med Robert Skov undervejs. Frispark i siden, stort set, mod Brøndby på hjemmebane, det første mål. En af de første kampe i sæsonen, det vinder 3-1. Sindssygt godt mål. Han har lavet mange flotte frisparksmål, men jeg tror faktisk, jeg vil synes, det var en rigtig, rigtig svær vinkel i så vigtig en kamp. Og det var der, vi ligesom fik vendt stigen mod Brøndby og vandt vores første derby over et år. Der vil jeg nok sige det mål, faktisk. Det bedste øjeblik i sæsonen, det er, da dommeren fløjter af i kampen mod Brøndby her sidst på hjemmebane. Vinder 3-2 og derved vinder mesterskabet. Med den sæson in mente, vi havde i året før, så synes jeg, det var ekstra stærkt af os, og måden, vi gjorde det på, hvis man ser over en hel sæson. Så det slutfløjt og ligesom kronen på værket ovenpå en hård og lang, men også en fantastisk sæson.